det sneer udenfor. Hvor er det dog hyggeligt og juleagtigt, hva'? Hej venner, og velkommen til endnu en vlog, må jeg heller lige skynde mig at sige, inden vi kommer alt for godt i gang med den her video her. Klokken er pt. Lidt over 12, og grunden til, at jeg ikke har fået opdateret jer sådan rigtigt før nu, er fordi, jeg har brugt min formiddag på at løbe Erna inde i Fields, for vi har været sammen mange gange, så jeg tænkte ikke, at jeg gad at se det en gang til. Jeg har fået købt de sidste pakkekalendergaver til min kæreste. Jeg har handlet ind til at bage mere senere, og så havde jeg også lige nogle ærner, jeg skulle løbe i forbindelse med min mors fødselsdag her i weekenden, hvor jeg så nemlig er afsted mod Fyn i morgen for at være der til at fejre hende. Så der var lige lidt, der skulle sådan være styr på inden. Men før at jeg kan tage hul på noget som helst andet, skal jeg altså have noget mad, for jeg er sulten, og jeg fungerer ikke, hvis jeg ikke har mad i maven. Sådan det bare. Seriøst, hvis I aldrig har prøvet clementiner på enten yoghurtskyr eller hvilket som helst andet mælkeprodukt, så gør lige jer selv den tjeneste, fordi det er så lækkert. Okay venner, jeg lover jer, jeg skal nok snart gå i bad, for jeg trænger til det. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Jeg skal også nok forvise jer de ting, jeg har købt til de værste mennesker i mit liv, for jeg har købt nogle ret nice gaver, hvis jeg selv skal sige det. Så skal vi også have bagt nogle cookies, og det glæder jeg mig her meget til, for jeg kan mærke, at jeg har brug for sådan en eftermiddagslæs-aften, hvor jeg lige sådan rewinder. Kender I det? December er så travlt en tid, at sådan, den er næsten forbi, før jeg overhovedet bliver opmærksom på, at vi er i julemåneden. Men man må yde, før man kan nyde, så nu skal jeg lige hurtigt gøre lejligheden lidt rent, inden jeg smutter mod Fyn i morgen. Jeg kan godt lide, når der ligesom er styr på tingene, inden jeg tager afsted. Så nu sætter jeg noget virkelig hyggelig julemusik på, og så skal jeg nok skynde mig så meget som overhovedet muligt. Ja. Yes. Sneen falder meget idyllisk udenfor. Min lejlighed er ren. Jeg har været i bad, og jeg har fået iført mig min yndlings julepyjamas, så faktisk så kan livet ikke være meget bedre lige nu. Jeg tænkte derfor, at det var det helt perfekte tidspunkt at begynde at julehygge en lille smule på. Vi skal jo også have bagt cookies, det er meget vigtigt. Det er nok faktisk dagens vigtigste punkt på dagsordenen. Men inden vi gør det, tænkte jeg, at jeg alligevel vise jer, hvad jeg har købt til de forskellige mennesker i mit liv. I kalendergave, fødselsgave, jeg ved ikke hvad. Og skal vi også lige have pakket de gaver ind. Lad os starte med min mors fødselsgave. Hun har ønsket sig sådan en Bodum stempelkande, og sådan en har jeg købt til hende. Og derudover har hun også ønsket sig sådan en lille kaffehætte, man kan komme over stempelkanden, sådan så kaffen holder sig varm længere. Det synes jeg var ret cute. Og i min sidste video må det jo være, ja, der åbnede min kæreste og jeg en lykkepose, en julelykkepose fra Flying Tiger, hvor der var det her gavepapir i. Og det tænker jeg at bruge til hendes gave, fordi det jo er fødselsdag og ikke jul, og det er måske meget rart for fødselsdagsbarnet lige at have det adskilt. Og der er både en rød og en guld rulle, kan jeg se, og sørme så, om jeg ikke både har rødt og guldbånd, og så kunne man jo sådan puste, ikke? Hvis man så min forrige video, så ved man måske, at jeg brugte en del tid der på at være på fysisk jagt efter pakkekalendergaver til Futte. Og jeg endte faktisk også med at bestille noget online. Det var ikke noget, jeg lige fik vist i videoen, men det er det, jeg har hentet i dag. Det er alt sammen fra Coolstuff, og jeg skal nok linke til det forskellige nede i beskrivelsesboksen, hvis der er nogen af jer, der sidder og tænker, det er sgu da meget nice. Det første, jeg har købt i pakkekalendergave, er sådan et kølende håndklæde, jeg tænkte kunne være perfekt for ham at have med i fitness. Så kørte de sådan nogle 3-for-2 kampagnetilbud, hvor man kunne købe sådan 3 produkter og få det billigste gratis med, og der indgik den her nakkemassage, som man ligesom, I ved, tager over nakken, og så kan man sådan køre den frem og tilbage, og så får du altså en lækker massage, uden at skulle bruge hjælp fra andre. I tilbuddet indgik også sådan en urteskraber her, som man sådan kan bruge til at pille de der små blade, der sidder på urtestilke af, sådan så man ikke behøver at spise stilken, og han laver ret meget mad lige for tiden, og er blevet vildt glad for det, så jeg tænkte, den kunne være ret perfekt til ham. Så kunne man få sådan en lille multitool dut, som man kunne have i sin pung, og det tænkte jeg, det var meget op his alley. Og det sidste, jeg har købt til Futte, det er sådan en veggie chopper. Den aller sidste gave er faktisk en fødselsdagsgave til min gode veninde Anna. Måske nogen af jer kan huske hende. Så skal man eddermame have fulgt med længe. Altså, så går vi helt tilbage til 2017, hvor jeg startede den her kanal og stadig bor på Fyn. Så sådan, det er okay, hvis I ikke kan. Hende og jeg var uadskillige, da vi var teenager. Sådan i sådan en grad, at jeg havde nøgle til hendes dejlighed og nærmest boede ved hende. Agtigt. Heldigvis er vi stadig rigtig, rigtig gode veninder. Anna, hun er så i mellemtiden bare blevet voksen. Hun har hus, 2 hunde, en kæreste og en sød, sød datter, som jeg faktisk har været så heldig at få lov at være gudmor for. Det tager jeg med som en af de største øjeblikke i 2022. Hun har fødselsdag her lige om lidt, og hun insisterede på, at jeg ikke skulle købe nogen gaver til hende, og så tænkte jeg, så må jeg hellere købe noget, hun ikke kan returnere. Og det blev altså de her små sprella-piller, tror jeg, de hedder. Det er sådan et lille glas, som I kan se, hvor der er en masse sådan plastik piller, man kan åbne, og inde i de piller ligger en lille seddel, hvor man så kan skrive en note, og så har hun altså
sådan et glas of happy pills. Lykkepiller i nåleform. Nu vil jeg lige skynde mig og pakke i hvert fald min mors fødselsdagsgaver ind, og så må vi se, hvor meget af det andet her, jeg når, fordi nu skal vi altså også snart have bare cookies. Jeg kan mærke det. Jeg har brug for det. Jeg vil ønske, jeg kunne finde ud af at pakke gaver pænt ind, men det må blive mit næste liv. Kan I fornemme, at det endelig er blevet tid til at lave cookies, venner? Og det har jeg glædet mig til hele dagen. Og det har jeg, fordi den opskrift, jeg skal følge, er den lækreste og den nemmeste, for den sags skyld også, nogensinde. Altså, det er den, jeg har brugt, hver gang jeg har bagt cookies, efter jeg er blevet hjemmefra. Og jeg skal nok lige se, om I kan huske at linke den ned i beskrivelsesboksen. Og det, der er så fedt ved den, er, at man sådan kan mixe den lidt, som man gerne vil. Så for eksempel, så ved jeg, at Futte gerne vil have M&M's peanuts. Så putter jeg bare det i. Og jeg er typen, der godt kan lide sådan nogle chokolade cookies, så jeg har købt både en hvid og en sådan almindelig mælkechokolade, som jeg tænker at komme i batch nummer 2. Og man kan jo gøre præcis, som man vil, og blande præcis den slags chokolade, man godt kan lide i, osv. osv. Det bliver sådan virkelig lækre, luftige, sådan Ready, set, bake, blev der sagt. Jeg kan næsten ikke vente med at sætte tænderne i de her cookies her, fordi de ser så lækre ud, og de dufter om muligt endnu bedre. Jeg bliver dog nok nødt til lige at væbne mig med en lille smule tålmodighed, for klokken nærmer sig 6, og inden for en halv times tid kunne min kæreste gerne være hjemme, og så skal vi lige have noget aftensmad, inden vi sætter tænderne i. Med dem cookies. Det passer perfekt med, at vi har aftalt at have filmaften på sofaen, så det kunne faktisk ikke være meget bedre. Mens jeg venter på ham, tænkte jeg, at det lige så godt kunne være bare en lille smule produktiv, og begynde at udfylde nogle af de her love pills, som jeg har købt til min veninde Anna. Jeg har før prøvet at give de her piller i gave til min storesøster, som blev vildt glad for dem. Det var rigtig, rigtig sødt, men jeg ved også derfor, at det tager rigtig, rigtig lang tid at udfylde alle pillerne, også fordi du skal åbne dem, få papiret ud, skrive i det, lukke det igen, og der er lige knap 100. Så hvis Anna skal nå at have dem til hendes fødselsdag, så må jeg hellere tage det ene ben foran det andet, skulle jeg til at sige. Halvanden time har jeg været i gang med det her projekt, venner, og jeg er kun lidt over halvvejs, men der er lys for enden af tunnelen. Juhu. Og Fute, han er kommet hjem i mellemtiden, så nu går der heller ikke ret længe, før vi kan få sådan noget aftensmad. Og klokken, den er 7:45, så jeg ved dyr sult. Sig det bare. Incroyable. Pasta. All food. Ja, jeg bider hovedet af det lige om lidt. Selvom laboratorieanalyserne peger på det. Nu er jeg officielt ikke længere hangry, men til gengæld så er jeg mere end klar til at smage mine cookies, når jeg har vasket mit ansigt og gjort mig sådan ready for the evening. Er I klar? En perfekt cookie, det er sådan en, der er sprød udenpå og blød indeni, og det er det der. Og Fudde har også godkendt dem, han har ret 20 smag på dem her. Og hvilken bedre måde at spise cookies på, end ved at tænke at se en spejl samtidig? Hvad har du gang i nu? Du trykker på alt muligt. Jeg fik aldrig lavet en afslutning på selve dagen, hvor jeg fik det faktisk ret dårligt om aftenen og har ligget syg de seneste par dage. Men nu er jeg heldigvis i bedring, så det er mega lækkert. Hurra for det. I kan nok også godt se, at jeg allerede befinder mig hjemme med min mor. Og skal fejre hende her i weekenden, så det skal nok blive rigtig hyggeligt. Jeg skal nok forsøge at vlogge så godt, som jeg overhovedet kan. Men i hvert fald skal jeg have tak, fordi I så med i den her video. Hvis jeg har set med indtil nu, så gå ned og skrive cookies ned i kommentarfeltet. Og ja, så håber jeg, at I har lyst til at give den her video et like, og at I har lyst til at abonnere til min kanal, hvis ikke I gør det i forvejen. Og så ses vi forhåbentlig bare i min næste video meget snart igen. Hej. Christmas in my heart.